placeret en datalogger i vores bane. Når de skal i banen for at måle, så er det altid i det sidste element, kablet bliver sat i ud imod det koldeste sted. Når det er den, man måler på, så er resten også færdig, når den her den er færdig. Kablet i dataloggeren placeres, og det er ind i betonen og lige trykt godt til, så det sidder godt fast. Kablet monteret i dataloggeren, og så kan den ligge der og hygge sig i de næste 5-6 timer. Så skal vi bare have startet produktionen på vores app her på telefonen. Finder den pågældende bane, det er dekal 1, det er der vi står nu. Så kan vi bare trykke start måling. Sådan. Skærmen viser jo blå nu her under produktionen, og når den så begynder at blinke grønt, så kan vi begynde at skære. Jeg har en lille tablet her, hvor banerne i vores lange dækhal er listet op. Bane 8 er færdig. Og du kan se, at alle dem, der er grå her, de er stadigvæk under produktion, mens alle dem, der faktisk er grønne, faktisk er færdige. Det vil sige, at vi kan jo rigtig klippe den her nu. Den her, den kan jo så tage med videre til næste element i morgen, når vi støber. I stedet for, det er noget, vi støber med ind, eller kun bruger én gang. Så det er en rigtig stor hjælp, helt sikkert.